Hej allesammen, det er Drix her. Igen uploader jeg en commentary til DCC. Det er egentlig fordi, at jeg har fået kanalen nu for mig selv, så det... Ej, jeg joker. det var egentlig fordi, vi skulle have en Black Ops commentary, eller Black Ops 2 commentary op så hurtigt som muligt, og jeg skrev lidt rundt, og der var egentlig ikke rigtig nogen, der havde tid til at, til at lave en commentary, som kunne komme op på DCC. Enten så havde de slet ikke fået spillet nu, eller så havde de ikke rigtig fået nogen gameplays nu, eller så havde de slet ikke sådan lyst til at lave en commentary, fordi de egentlig bare gerne ville game, og ikke lige synes, de havde tid til at sidde og commentate og render og uploade og alt sådan noget der. Men jeg tænkte, det kunne jeg da sagtens gøre, fordi jeg nyder virkelig at lave commentaries til jer. Men ja, som sagt, det her det er Black Ops 2 gameplay. Jeg bruger gun MP7, nej, ikke MP7, bare M7, med silencer, eller suppressor, som det hedder, og fast max. Fastmax, det er ligesom dualmax, tror jeg, hvis nok de hed i Black Ops 1. Og så er der også selvfølgelig bare en silencer, som er normalt. Og så har jeg UAV, og hvis jeg ikke tager meget fejl, har jeg også Hunter Drone, eller så har jeg Lightning Strike, jeg kan ikke helt huske det. Og så har jeg EMP på. Det var egentlig den første gang, jeg ville prøve at gå efter EMP, som er en rimelig høj point streak, eller score streak hedder det. Og så jeg tænkte, hvorfor ikke lige gå efter den her, det var da meget fedt lige at se, hvordan den virkede. Og så har den egentlig en fed titel, man kan få, hvis man får nok assist, hver gang man bruger den, fordi hver gang du aktiverer f.eks. en UAV, en EMP, en Blackbird eller noget af det stil, så får du det assist, hver gang der er en, der får et kill, når du har den op. Så det er sgu fedt nok. Det er virkelig en genial måde at stige levels på, det er fandme fedt, at jeg gjorde det. Men til jer, som ikke har fået spillet endnu, eller til jer, som ikke har forstået det nu, så den måde killstreaksen de fungerer på, det er, at du får point, hver gang du... du får et kill for eksempel, eller hver gang du secure et flag, eller hver gang du får et assist eller noget, og så alle de point, de tæller sig sammen, så du til sidst får for eksempel 300 point, som en UAV koster, eller 360, jeg kan ikke lige huske det helt, men så til sidst så får du så mange point, og så har du så din killstreaks. Så jeg synes faktisk, det er mega fedt, at de har lavet det sådan. Lige før vi fortsætter gameplayet, så skal jeg lige sige, at det her det var bare sådan random Nuketown. Det her det er Nuketown 2025, hvis I ikke lige var opmærksom på det. Men det er altså, det er bare et random game, jeg lige var joined, fordi jeg skulle egentlig lige hurtigt level 40. Så, men altså, skulle jeg også lige prøve at se, om jeg kunne få den der EMP. Og hvis jeg lyder lidt træt eller lidt forvirret, så er det simpelthen fordi, at jeg er bare smadret. Altså, jeg fik spillet om mandagen, der kunne jeg så hente det, og så sad jeg og gamede, det ved jeg ikke, 8,5 timer i streg eller noget i den stil. Og så sov jeg 4 timer, tog i skole, og kom hjem og gamede 6-7 timer, og sov 5 timer. Og så er jeg så stået op i dag, og så har jeg lige gamet, 4 timer i streg igen eller sådan noget. Og så tænkte jeg, så kunne jeg så ikke lige connect til serverne, så jeg tænkte, hvorfor så ikke lige lave en commentary til jer? Jeg kunne lige så godt lige lave den nu jo. Jeg havde også vildt meget lyst til at lave den, så det kunne jeg jo lige så godt. Men egentlig så derfor er det derfor, jeg lyder sådan lidt forvirret, eller hvis jeg siger meget, eller hvis jeg bare ikke lige fatter noget, så derfor. Og så med skole og alt muligt, og bus, og jeg ved ikke hvad. Så det er sgu, men for satan var det bare et fedt spil, det er virkelig, virkelig gennemført, og det er virkelig, virkelig, virkelig awesome. Jeg synes, det er mega fedt. Men det kan godt være, at der er nogle af jer, der bliver sådan lidt stødt nu, fordi jeg har modtaget en hel masse commentaries allerede, det er mega fedt. Men lige her til at starte med, der favoriserer vi altså alle Black Ops 2 commentaries, der bliver sendt ind. De commentaries, I har sendt ind til mig på mailen, som ikke er Black Ops 2, de kommer op på et eller andet tidspunkt, måske om en måned, 2 måneder, 3 måneders tid. Men jeg lover jer, de skal nok komme op. Men lige nu favoriserer vi altså Black Ops 2 gameplay, fordi det er det, folk de vil se. Så det er altså det, vi kommer til at uploade. Og så lige her, mens jeg bare lige snakker løs, så vil jeg lige sige, jeg har faktisk startet en helt ny kanal til mig selv. Det var jeg laver... Og det er faktisk Lightning Strike, jeg har på. Det er lidt ligesom Mortar Strike. Det er jo kun... altså, det er bare Lightning Strike i stedet for. Og så fik jeg 1 kill. Woo! Fordi I'm a boss. Nej. Men jeg har lavet en ny kanal, hvor jeg laver danske commentaries, fordi at jeg har fået det opfordret. Der er mange, der har skrevet til mig og sådan noget. Og så tænkte jeg, hvorfor ikke gøre det? Så det bliver den kanal, jeg linker ned i beskrivelsen i stedet for den her gang. Og så, altså, jeg har allerede fået... Altså, jeg har oplevet en commentary, og det er virkelig den dårligste commentary, jeg nogensinde har lavet. Men det er også Black Ops 2, hvor jeg får sådan et warship, og jeg får 39-15 eller sådan noget. Det er ikke særlig godt gameplay overhovedet, men det var næsten lige da det blev tirsdag. Det var sådan klokken 1 om natten eller sådan noget, og jeg sidder nærmest og visker, så man kan slet næsten ikke høre, hvad jeg siger. Så I bliver nødt til at skrue højt op, hvis I skal se den.
Men gameplayet, det er sådan fint nok, og I får lov til at se, hvordan det der warship, det fungerer, og det er sådan, den er virkelig fed. Du skal selv flyve rundt i den, og så er det ligesom, altså det er egentlig lidt ligesom et gunship fra Black Ops 1. Den er bare lidt federe, fordi den er sådan lidt nemmere at styre og sådan noget. Den er sgu nice nok. Men, altså egentlig så er serverne faktisk gået sådan lidt ned. Ja, det er overbelastning. Sådan er det selvfølgelig altid i starten af, eller når noget lige blev released. Jeg kan også huske, det Modern Warfare 3, der var også problemer med serverne. Det har der altid været, når der er kommet et nyt spil. Det var der virkelig også med Black Ops. Kan I huske det? Starten af Black Ops 1. For sandt, det var sygt. Det gik bare helt amok. Der kunne man bare slet ikke spille, og man kunne slet ikke snipe. Man kunne slet ikke gøre noget. Det laggede bare sygt meget. Men det er, hvad der sker lige nu. Jeg kan slet ikke... Altså, jeg sidder her og prøver at connect for at komme ind og game igen. Fordi jeg er totalt afhængig af det spil. Det er fucking fedt. Så, men altså, det kan jeg slet ikke. Der er bare overbelastning på. Der står bare connecting to online service, og så kan man bare ikke komme videre. Men hvad fanden, sådan er det. Jeg har allerede spillet lidt i dag, og jeg har bare gamet Nuketown nærmest non-stop i dag. Og den er virkelig, det er virkelig en fed map. Den er fandme, jeg synes virkelig, den er genial lavet. Det er virkelig sådan future lavet, og det er virkelig, virkelig fedt. Jeg synes virkelig, Treyarch, det har gjort det awesome. Wow, jeg connected faktisk. Fuck, hvor epic. Nå, men ja, så skal jeg da lige ind og spille, kan jeg mærke på det hele. Men det er jo egentlig bare lige sådan en lille information til alle sammen, at vi favoriserer Black Ops 2 gameplays nu, og det er sådan, hvad I kommer til at se, det må være, det er en hel masse Black Ops commentaries, så hvis I har nogle Black Ops commentaries, eller bare et gameplay, så hvis I har et gameplay, så send det til en eller anden, til jeres favorit commentator, som I gerne vil se upload en commentary eller et eller andet. Og ellers så bare send dem til mailen på mig, så jeg kan få dem smidt op, fordi vi vil hellere end gerne smide en hel masse Black Ops 2 commentaries op. Det vil være mega awesome. Og så håber jeg ellers bare, at I nyder spillet, og I er faldet godt til i det, og I kan lide det lige så meget, som jeg kan. Jeg synes virkelig, det er mega awesome, men så smid en kommentar om, hvad I synes om spillet so far. Jeg ved godt, I har selvfølgelig kun haft det en dag, de fleste af jer. I har nok fået det. I fik det nok i tirsdags. Gætter på. Det var så går. Wow. Jamen jeg er virkelig. Jeg kan slet ikke finde rundt på dagene, fordi jeg bare har været så længe op, og det fatter bare slet ikke noget. Så, men... Det skal I virkelig også prøve, så det vil jeg virkelig anbefale jer. Hvis ikke I gjorde det til her fra tirsdag til onsdag, så skal I virkelig gøre det næste år, når der kommer Call of Duty. Det der med at være længe op, det er virkelig, virkelig grineren. Altså når man bare sidder, og det er hverdag, og man ved, man skal i skole i morgen, men alligevel så bliver man bare ved med at game og game og game, og du er allerede pisse træt og alt muligt, og du alligevel så sidder du bare og kører rundt på de der... energidrik og sådan noget, og det er bare en mega fed oplevelse at se, at alle de er bare så hyped, fordi det er et nyt game, og alle de er bare pumped, og alle de er bare glade for spillet og sådan noget. Det er bare pisse fedt. Men nu slutter gameplayet her, og jeg håber, I har nydt min commentary, og jeg håber, I nyder spillet. Det har været Drix, og vi ses!